Men så bliver vandet simpelthen så... Den ryger, hvad hedder det, problemet er jo også, der kommer lidt gødning i, og koncentrationerne af de ting, den, de planterne ikke æder og stiger. Ja, det er det, det tænker jeg også bare på. Plus at det damper lidt af, ikke? Nu er det ikke nogle dage siden i sidste halv på. Okay, den er kun dernede. Og jeg følger lidt efter i forgårs, så, men ellers så, så forsvinder det lidt. Det er resterne af donorpladsen, der står derovre, som jeg vender lidt, hvis jeg ikke engang også. Så det er bare på det er bare luftkort. Ja. Og så er bare...